Kan du se, Toren, den er ved at blive læsset af to gutter. De holder rampen åben. Nej, det er kun én gut. Anyways, han holder rampen åben. Så det er den, jeg tror, jeg går efter. Jeg er gået helt tilbage ved den forreste ramp. Der er de der cylindere. Er du ombord på skibet nu? Ja. Cool beans. Er du alene? Lige pt, ja. Jeg skal bare sætte den her kasser, jeg har snien med. Nu kommer der kasser. Så er jeg på vej op toppen. Godt. Jeg stikker af. Engines on. Åh ja, der er du. Jeg vender mod dig. Ja, det var skygge siden, så jeg kan ikke rigtig orientere mig. Ja, cargo bay clear. Hvordan ser det ud? Tog at se. De er bare ved at stække dem op, de små banditter. Ah, kan du ikke vende rumpen til eller et eller andet? Den der side der, den nede med min lille. Perfekt. Er det der? Ja, hold der. Det er fint. Jeg lukker lige side der. Hvis de nu lige pludselig kommer, ikke? Så løber det jo bare ud over rampen, og så bruger du traktorbeamen til at suge dig ombord på mit. Ja. To kasser. Nomas. Det siger til. Til. Fugler. That's what I call a clean getaway. 2, 1, 2, 2, 3, 2, 4, 2. 24 kasser. 24 kasser. Hvad er det, så vil jeg kunne tænke?